Vi tager hul på anden halvdel af grundspillet i Superligaen. Velkommen indenfor i Nationalarenaen Parken, hvor farverne er røde og hvide, men det er altså for gæsterne Vejle Boldklub, som er i ganske fin form, har fået en del point på kontoen på det seneste, og derfor kan øjne den rigtige side af nedrykningsdrejen. 10. pladsen, den som OB i øjeblikket indtager. FC København, de er nummer 3, men kan man sejre over Vejle, gå forbi både Brøndby og Silkeborg for en stund genindtage tabellens dukseplads. Nathan Trott og Vejles defensive bastioner, ja, de kan sagtens forvente en travl eftermiddagsstund her i Parken, for Jordan Larsson og den øvrige FC København offensiv skal forsøge at gøre tingene færdige for FC København tilbage på sejrsporet, også på hjemmebane, hvor det har knippet lidt i det hele taget, sådan en noget hakkende periode i Superligaen for FC København, Lars Jakobsen. Ja, det er du fuldstændig ret i. Vi har været inde på de defensive udfordringer, der har været for FC København. Rigtig mange kampe mod store hold, også i Champions League, og så nogle hjemmekampe i Superligaen, hvor man ikke har præsteret godt nok mod FC Midtjylland, han og mod Silkeborg, hvor man tabte begge gange. Så har der været en kamp imellem mod Viborg, men generelt for tyndbenet på hjemmebane i Superligaen. Ja, og så kan man jo i parentes også lige bemærke, at den mindst tyndbenede præstation overhovedet også blev leveret her i Parken. Det var bare i Champions League mod mægtige Bayern München. Det rakte ikke til point. Det burde det have gjort. Det var en præstation i absolut topklasse på den europæiske scene. Og det er jo også det, de kigger ind i. FC København den kommende uge byder på nye store europæiske prøvelser. Det er på Drømmenes Teater. Det er i Manchester, hvor udfordringen igen er rød. Det er djævlene. Det er Manchester United, der venter i Champions League. Så det er jo selvfølgelig også sådan en tid, hvor tingene igen skal balanceres. Masser af kampe på de her rundt 3 uger, der venter, inden der er ny landskampsafbræk i Superligaen. Ja, det kan man også godt se. Jakob Næstrups startelver, der er andre spillere, der også får chancen, om en udskiftning kunne godt være endnu større. Men jeg synes også, når man kigger ned på FC Københavns startelver, så er det også en kamp, som Jakob Næstrup, han tager meget, meget alvorligt. Han ved godt, at der skal 3 point ind på kontoen der mod et Vejlehold, som også har fundet noget andet og fundet noget nyt og noget friskhed og en anden tro på tingene i den her 3. Superliga. Ja, for det virker som om, at Vejle Boldklub har lært lektien efter den her meget, meget dårlige start resultatmæssigt, hvor de tabte de første 6 kampe på stribe. Så har de seneste kampe, altså de seneste 5, budt på 8 point. Det samme pointtal som FC København og en marginal bedre målscore. Ja, det betyder faktisk, at Vejle går ind god portion tro på tingene. De har lært Superliga-lektien. Spørgsmålet er, om de har lært den så meget, at de for alvor kan tro på, at de kan overleve. Altså, formen indikerer, at det kan de. Ja, nu taler jeg lige lidt med nogle af Vejlefolk nede på Siljen også, blandt andet en af deres analytikere. Og de har stor tro på tingene, og det er klart, at kan de få noget med herfra, så er det sådan en succes. Men troen er der på, at de kan levere et resultat i dag. Troen er der, og der er blandt andet en tro baseret på noget af den fart, som manden med nummer 7 på ryggen, vi lige så, en Bakoto, som sammen med Giovara på den anden side har masser af fart, og det er noget af det, som FC Københavns defensiv skal forholde sig til i løbet. Ud af tunnelen og ud i lyset. 12. spillerunde under opsejling. Og det med Victor Claesson i front, mand med anførerbindet og mand, der også var i Bruxelles med det svenske landshold i den forgangne landskampstermin, og det var jo selvfølgelig også med de her meget, meget traumatiske og triste omstændigheder omkring de dræbte svenske fodboldfans i Bruxelles. Også en oplevelse, som selvfølgelig også skulle bearbejdes for dagens FC København kaptajn og de øvrige svenskere, der var med i Bruxelles. Den her kamp, som jeg stod 1-1 ved halvtid, og som aldrig bliver færdigspillet. Camille Grabater. Men der er værd at nævne, fordi da FC København var i Vejle i anden spillerunde og vandt med 3-2 i en på papiret planmæssig sejr, der var det nødvendigt, at Grabater spillede en brandkamp, fordi han holdt Vejle væk fra point i den kamp. Som vi har set rigtig mange gange faktisk i den her sæson. Camille Grabater bare har været outstanding og har reddet FC København i de situationer, hvor det var nødvendigt. Han har Dix og Vavro foran sig, og det har han jo vanen tro, for der har været mange skader i blandt andet i midterforsvaret for FC København. Rotolava er tilbage i kamptruppen. Det samme er Andreas Cornelius, men ikke desto mindre, så er det Jordan Larsson, der starter fremme. Han gjorde det fremragende og scorede et enkelt mål med denne her 3-2-sejr, som FC København pådrog Vejle i anden spillerunde af indeværende turnering. Jordan Larsson i billedet her. Åbnet som den foretrukne frontangriber. Har spillet sig lidt ud af den position sidenhen. Nu er han tilbage. Ned til hans træner, Jakob Næstrup. Jakob Næstrup i den omvendte kamp, der er det noget
noget, som I har haft ekstra fokus på i optakten til kampen her? Ja, vi har haft fokus på, at vi skal lukke det ned, lukke deres stødbold ned. Men altså, hvis vi kan spille den samme offensive kamp, som vi gjorde i Vejle, og så bare være en lille smule mere effektiv, så er der altså heller ikke nogen tvivl om resultatet i dag, for der skabte vi rigtig mange chancer. Så det er lettere sagt end gjort, men det vil vi rigtig gerne gøre igen. God kamp. FC København så spiller omgivet af masser af børn i FCK Dres, hjertebørn, som lige hyldes her i parken. Også et blik på dommeren, og det er altså på teamet i varvognen, Mikael Tykgaard. Jesper Nielsen sidder derude. Jakob Carlsen, unge Jakob Carlsen, mand med ansvaret med fløjten herinde for murene i parken. Ivan Prilic, Vejles kroatiske cheftræner, har sat denne her startelver sammen. Relativt velkendte navne, må vi sige. De bagerste linjer. Karismatiske Alben Tosa anfører målscorer også i den omvendte kamp i Vejle, men spændende centralt med myreflittige arbejdshissige Tobias Lauritsen sammen med Hamza Berry og som Musa Djuvada og Gebar Koto, som virkelig skal forsøge at løbe om kap med FC Københavns defensiv og sætte målfarlige Onuka op til mål. Han har lavet 4 mål i sæsonen, men vi lige havde i billedet. Prilic, sammen har Kieran Fonuti fat i. Ivan, what are the keys for a good performance and a good result here in Park? We definitely have to be on our best level, the best example of ourselves. So first 10-15 minutes we need to handle the pressure that we expect from their side. If we will handle that, then I think that we are capable to make also damage to them. Have a good game. Thank you. Ja, det kan meget vel komme til at handle om at stå imod for Prilic og Vejle i kampens indledende fase. FC København, der kommer til at angribe ned mod sektion 12 med de mest højlytte FC København-fans. Så er vi klar til at få sat anden halvdel af grundspillet i gang for FC Københavns og Vejles vedkommende. Velkommen til parken. Startfløjt fra Jakob Carlsen, Rasmus Falk og Diogo Gonçalves. Spændende at se, om FC København kan lægge det her tryk på Vejle, som alle forventer, de vil gøre. Elias Jelert, så første FC København mulighed, spillet under et halvt minut. Elias Jelert, som finder Diogo Gonçalves. Ja, en ganske fin mulighed for FC København, der starter med at spille fremad. Det må vi sige. Det er en positiv start på den her fodboldkamp, og det var lige, hvad de ønskede sig. Og omvendt så handler det også om for Vejle, som Prilic også sagde, at i den her kamp, der vil være perioder, hvor de skal stå imod FC København, og så vil man også kunne finde løsninger fremad for at kunne få lavet mål mod FC København, blandt andet på standardsituationer og omstillinger. Her kommer en af dem, Elvius. Ja, vi er på den over fjernest. Albert Noss kommer med, tæmmer den med næsen, for den ekspederet ind over, ikke desto mindre. Der sidder en virkelig god indlægsfod, pasningsfod på Mikko Albert Noss. Jeg var jo assistkongen i den forgastere. Det kræver selvfølgelig også, at han kommer med frem på parkens tæppe her, som vi faktisk så i den her situation, hvor begge vingbakker er med for Vejle. Og det skal de ture. Kevin Dix. God bold til Klaarsson. Oha. Det gik ud over Dix. Duellen med Musa Djuvada. Oh, fortrådte græsset, og den glider forbi bolden på en måde, hvor han ikke hopper ned i Kevin Dix. Og det er for mig en tilfældighed, og det går ondt, og det ser måske lidt grimt ud om det. Det er fra dommerteamet her, så der bliver spillet videre, og Kevin Dix også for længst på højkant igen. På bolden her. Til med at opfange, opsnappe nogle gode bolde, så er det jo Onuka, der bliver sendt afsted i en af de her kontraer, som de så gerne vil eksekvere. Og Djuvada var løbet dybt, at de har suget boldene godt op centralt, i særdeleshed Tobias Lauritsen de første par minutter her. Ja, lukkede FC København lidt ind i nogle fælder og vundet bolden der. Thank you.
Gilad. Så tydeligt her illustreret, at FC København får ro på bolden. Ja, så hedder det snorlige 5-4-1, når Vejle forsvarer. Med Onuka, forreste mand midt på egen halvdel. Klarsson, Jelert. Flad bold fra Jelert. Rasmus Falk. Rooney. Så Birger Meling med. Henrik Klarsson får ikke vendt rundt og vendt fri af Raul Albentosa. Ja, måske et lille fingerpege om, hvordan at jeg i hvert fald forventer, at den her første halvleg kommer til at forløbe af Vejle, der står dybt. Som du sagde, sagt med ja, 5-4-1, kan vi kalde det, når de forsvarer her deres første fase, og så ligger de stadigvæk med lidt flere folk på den forreste linje. Jordan Larsson vil gerne ind og løbe med Albentosa. Det er godt lavet af Jordan Larsson. Og så kommer Oliver Provstgaard konsekvent på tværs og hjælper sin spanske marker. Hjørnespark. Og nogle af de udfordringer, som FC København kan give Vejle, det er, når de store midtstopper her Albentosa skal ud og løbe med Jordan Larsson, Rooney Badaggi og så videre. Der har de altså ja, udfordringer generelt, når områderne bliver for store, fordi de er ikke så vendbare, ikke så hurtige. Hjørnespark FC København, Vejle med alle folk i eget felt. Diego González, der bliver snittet. Jeg tror faktisk, det er en Vejlemand, der får forlænget bolden. Og Albentosa skovler den til et nyt hjørnespark. Ja, en af de her bolde her, hvor alt kan ske. Og det er Hamza Barry, der lige får den snittet. Ja. En god clearing. Han gjorde jobbet, Albentosa, men overbevisende var det ikke. Ud af skruet hjørnespark denne her gang. Snakket om de første 20 minutter i de sidste betragtninger dernede med Kieran Fornuti. De første 20 minutter forventede han, at de skulle stå imod. Det må vi sige, holder stik. Prelec, Vejle under pres. Ja, hvorfor ikke? Det er skuddistance, når man hedder Dennis Vavro. Ja, var det ikke Viborg, han hamrede den ind for nogenlunde samme distance? Og hvorfor ikke? Oh. Ja, en stærk venstrearm. Ben. Altså fronten så lidt heldigt retur, men opportunistisk lige stikpres fra Vejle. Giver os måske så lidt plads for FC København modsat. Godt defensivt arbejde af Albentosa. Jeg tror også, det er vigtigt, at de gør det en gang med Vejle, lige for at sige til FC København, vi er altså også for at gå offensivt til værks. Igen de her positionsbyt fra FC Københavns offensiv. Det var en af nøglerne på Vejle stadion i anden spillerunde. Havde Vejle kolossalt svært ved at håndtere. Ja. Fuldstændig ret i, når FC Københavns yderste spillere også bevæger sig ind i mellemrum og hele vejen på tværs også til tider. Skaber noget uro i, eller skabte i hvert fald den kamp uro i Vejles bæreste geleder. Igen godt af Provstgaard. Stor autoritet. Bare anfører benet på 21 landsholdet i landskampsafbrækket her. Og vigtigt, når de vinder bolden Vejle, at de ikke bare hammer den op til Onuka, der ligger rimeligt alene der i de situationer, men man gør ligesom Provstgaard og gør i den her situation, lige tager presset af, vil lige at tage den forbi sin modstander, og så har man bolden igen. Close bold fra Lauritsen. Nusi. Rooney. Diego González. Ikke offside umiddelbart. Nusi stadig. Provstgaard i vejen.
tydeligt centreret. Det er kombineret ind i midten. Ja, det gør der. Det er ikke spillet bredt før, om noget til allersidst. Og ham her, han kommer til at blive nøglen for FC København i den mission, Victor Claesson, som er så dygtig rent teknisk. Helt Larsson lægger af. Rooney kan komme på skudhold. Sparker den lige ind i fronten på Albentosa. Ja, de presser på, og de forsøger virkelig at mase spillet ind igennem midten af FC København, selvom der er rigtig mange Vejle-spillere derinde. Så ved de, selvom de mister bolden, så er de dygtige til at få den generobret i FC København. Og Vejle, der lige i øjeblikket er presset meget, meget langt tilbage. Birger Meling. Vavro er jo bagerste FC København-mand. Han er midt på Vejles halvdel. Falk, Dix. Er det de her bolde? Og så en enkelt førstegangsberøring, hurtig aflevering, så kan det splitte det hele ad. Venter på momentet. Jelert med indlægget imod netop Claesson, som du var inde på for et øjeblik siden, Lars. København holder gryden i kog. Og får et hjørnespark. Og der ser vi nemlig eksemplet på, når FC København får rykket rundt på stopperne, så bliver der plads derinde, også til de høje indlæg, som umiddelbart ikke lige er det, som FC København skal gøre i den her kamp mod de høje stopper. Men der er de ude af position herinde, Albentosa, Kolinger, Hovsgaard. Så kan Claesson komme på sin dybe position og ja, få en chance på den måde. Men det er en god periode for FC København. Falk. Salves, nyt højt indlæg mod El Yunusi. Victor Claesson, Mohamed El Yunusi, så kommer løbende ind i feltet igen. El Yunusi kan selv, men blev blokeret af Tobias Lauritsen. Forløbig har Vejle stand. De kan jo ikke spille i det her inferno af modspillere og små pasninger. Nej, men helt fodboldkamp. Nej, men der vil komme periode, hvor der ser sådan ud for Vejle. Der må de stå imod. Udkamp mellem Jelert og Albornoz sender med et frispark til Vejles chilenske vingbak. Lad os lige se den igen. Venstre arm, han svinger baglæns. Ja. Elert er den, der er helt klart frispark. Ja, selvfølgelig utilsigtet. Ja. Den frisparket er der. Og sådan er det. Og det er jo sådan en lille rytmebrud, og det er Jakob Næstrup ikke interesseret i Vejle for. Det er klart, når der er bølge ned mod Vejles mål, og det gælder også om for Vejle i de her perioder. Indkast, frispark, lige træk tempoet ud af kampen. Og inde bagved her, med Højlund, Oscar Højlund. Han glæder sig måske lidt mere end de andre til mødet med Bormann på tirsdag i Manchester. Mødet med Rasmus Højlund. Jelert. Rooney kan holde i den, så kommer Jelert med i overlap. Han har dårlig timing, men han vælger så på en eller anden måde at få en dribling ud af det. Så der er ingenting for FC København. Ja, dårlig afstemning til to unge mænd imellem. Ja, for han tager det rigtig mødt. Jelert.
Vejle-spiller ned, og det er altså en spiller, der har rigtig, rigtig ondt. Og det er for Meling, der den grad opfordres til at sende bolden ud og spille. Lad os lige se, hvad der præcis gik for sig, et slag til mundtøjet. Og så Juvada der løber ind i Kevin Dicks albue. Det må vi sige, han gør. Ja. Det var Juvada og Dicks, der lige havde et sammenstød på modsat sidelinje, hvor det gik ud over Dicks for nogle minutter siden. Et første kvarter med to pres på Vejles straffesparksfelt. Her kan vi lige se de to dueller. Det var Juvada, der utilsigtet fik trådt hen over bolden, ramt Dicks, og så kommer den der. Ja. Om det er tilbagebetaling, det skal jeg ikke være dommer over, gør mig til dommer over, men det er i hvert fald de samme to spillere. Den er ikke pæn, den albue der. Nej, det er den ikke. Men svinger han armen? Er det et slag? Nej, men han har den jo så langt. Den er højt op, ikke? Ja, jo, lige præcis. Den er også rimelig spids, ikke? Men, ja. Så er det sådan ting, de skal vurdere, ikke? Om det, altså, man kan sige, at den er ikke blyant, den er ikke spidset til at starte noget, vel? Det bliver den efterhånden, som armen bøjer, men jeg tænker, kommer han gående ind i den med en albue, der er bøjet fra starten af, så havde den været mere kriminel end det der. Ja, altså ingen gul kort i nogen af de to situationer. Nej, det kunne man jo godt have givet situationerne, men man kan sige, at hvis det skal en anden farve, så er det noget, som bare skal gå ind og tage det. Jeg synes egentlig, at de har ramt begge to, at det ikke var rødt. Ja. Ja. Bavro. Meling. Dix. Meling. For meget luft. Effektivt. Juvada har kommet sig efter næsestyveren for et øjeblik siden. Og duelspil af Juvada med Elias Jelert. Ja, så man sidder og ser kampen her, det kan være, det er alt for primitivt og alt for tidligt. Men det ligner jo allerede nu en kamp, hvor Andreas Cornelius kompetencer vil kunne bruges i alvorlig grad. Ja, det kan du sige. Han sidder her, tilbagevendt. Det vil nok være lige voldsomt nok. Nej, det er ikke nu. Men det her kampbillede, det er jo godt for ham. Ja, men de forsøger også, det kan du også se på FC København, de forsøger også at kombinere sig igennem midten. Der er der også andre typer, der kan bruges der. Selvfølgelig også op til Vejle og ændre det kampbillede, hvor de har været trykket ned, som de for eksempel gør så fint lige nu, vil de holde fast i bolden. Barry går til Oliver Provstgaard. Fint dyb bold op mod Onuka. Presser sig Kevin Dix. Albornoz. Provstgaard. Altså, det er godt af Vejle, det her. Det er rigtig fint Vejle-spil, hvor de lige tager temperaturen på kampen, spiller stille og roligt, og så kommer en dyb bold, som vi ser igen. Forsborg lusket med frem. Altså, han spiller med en stor opportunisme og autoritet, Forsborg. Han har heller ikke grund til andet, Zach. Altså, han har gjort det godt igennem længere tid, og dygtig ung spiller. Robert Salves, Elio Nussi. Smyger sig fri. Kevin Dix. Hvad spillede Dix? Ah, den får så for meget. Skærende bold op mod Jordan Larsson. Brug til Jordan Larsson. Selvom med Vejle står lavet, så er der ved at være kanaler, man kan spille i. Bagrum, man kan spille i.
fejler trot, som gør ondt på Albin Tosa, der får bolden flasket lige ind på sig af egen keeper. Men jeg skulle lige til at konkludere, at de første 20 minutter, som Prelitz havde annonceret, vil blive svære. De er vel overstået. Og nu kan... Ja, nu er det anden gang, de gør det. Er der ikke hjørnspark der? Ja, det synes jeg, det ligner. Se en gang. Spiller bolden ned bag ved FC's bagline. Ja, det ligner det, der er på den, ikke? Det kan godt være, at det faktisk er hans eget ben. Hans venstre ben. Ja, så er det godt set. Jeg synes, det ligner de hjørnspark til at starte med. Det gjorde Prelitz også. Men de der chip, og på den måde kan holde spillet op, Vejle. Og det så ud til, at den ikke ramte rigtig plet, den her sak, for så havde han ikke stået sådan der nu. Albin Tosa. Ja, det er ikke noget, Vejle vil være stolt af. Nej, det her. Det er det ikke. Skidt. Trot. Fuldstændig unødvendigt. Barry, han stod fuldstændig fri. Bare spille stille og roligt ud til ham. En dyb bold. Ja. Hvis en ting er offside. Frispark. Ja, det kan godt være, det blotte øje siger, at Vejle har været presset langt ned, og de stort set ikke har haft bolden andet end i sporadiske stik den anden vej, men måske føler de sig i virkeligheden mere komfortable end det, jeg lige sidder og ridser op her, egentlig indikerer. Ja, men de har overlevet det der første hårde pres, der kom fra FC København de første 5-10 minutter. Og så begynder det jo stille og roligt at stille lidt af. Der vil komme perioder, som vi ser lige nu, hvor der er lidt mere stillestand. Og så har vi også set et Vejlehold få bolden ind bag ved FC Københavns bagkæde par gange. Og de vil rigtig gerne også have nogle standardsituationer der. Der ved de kan gøre ondt på FC København. Så jeg tror ikke, de er så kede af det kampbillede, der er lige nu. Og på bagsiden af stormen kom regnen. Vælter ned over parken nu. Jelert. De må gå forsøget. Jelert, den får for meget ind til Falk. Tobias Lauritsen. De seneste minutter har gjort de vejlensiske gæster godt. Længere bryder Rasmus Falks pasning. Albert Nors. Så Barry. Forrest af Albin Tosa, som tre gange allerede har lagt de her bløde bolde ned i rummet bag ved FC Københavns baks. Ja, det er helt sikkert en klar gameplan for Vejle, at de gerne vil spille bolde dernede. Det må da være Lensis pres. Hamza Barry. Uden adresse. Ja, lidt mere is i maven for Barry. Der var egentlig mange vejlensere, der var søgt i feltet. Og ikke lige fra den position, at indlægget skal slås. Det var Meling. God bold ind i mellemrummet. Jordan Larsson, som så løber direkte ind i
Stærke Hamza Berry. Og det er godt returløb, defensivt arbejde af Jordan Larsson. Larsson. Forsgaard lige før det for. Nipset. Trærbolden fra Klaarsson. Ingen med modsat. København holder bolden i spil. Melling, Falk. Elionussi. Falk varierer sin position lidt, og han ligger helt centralt, trækker lidt i siden, som nu får finde måske lidt ny inspiration, lidt nye vinkler at spille bolden ind i. Her forsøger københavnerne sig. Diogo Gonçalves, men ingen med på tværbolden fra portugiseren. Men det er rigtig meget Rasmus Falk, der sætter spillet. Det er oftest til Diogo Gonçalves og til Klaarsson, som vi ser her. Jonas er selvfølgelig også involveret. Men når de spiller den centralt, så spiller de rigtig ofte på deres første berøring i FC København. Så går det hurtigt. Der handler det selvfølgelig om for dem at få ramt den hvide trøje og for Vejle om at få trykket sammen og få vundet den bold. De har været rigtig dygtige til at blokke de der indspil der. Var der lige en situation her, hvor det ikke gik så godt. Karm, kan vi høre. Prelic står og råber til sin forsvarsspillere. Det er ikke bare planløst at høvle bolden væk. Ja, fordi det giver nemlig lige nøjagtigt det, vi ser nu. Nu skal det til at forsvare situationen igen. Hvis de lige kan få den løst, få flyttet holdet op, holde fast i et par afleveringer, så... Elionussi. Nej, det er Albert Nors, der er inde og forsvare. Klogt og godt. Meling, plads til at slå. Indlægget direkte, det går hele vejen fra bak til modsatte bak. Jelert. Gen. Alben Tosa, der forsvarer sig modigt. Bliver liggende derinde. Og så begår FC København et frispark efterfølgende. Juni Badaggi. En lille halv time i parken, 0-0 trods massiv FC København dominans i forhold til boldbesiddelse. Lad os lige komme ned og få en mikrofon i FC Københavns lejr. Hjalte Bo Nørregård, hvad har været kendetegnet for jeres spil her de første 28 minutter? Jamen, jeg synes, vi har en rigtig god start, hvor vi sætter os på spillet, og vi kommer op og spiller på deres halvdel, og vi spiller omkring deres felt også. Så mangler vi, så kommer Vejle lidt ind i det igen og får momentum, og nu er vi tilbage igen. Så mangler vi selvfølgelig lige at skabe de helt store chancer. Tak. Ja, det er jo noget af det sværeste i fodbold. Det at veksle spil til store chancer. Ja, så få den ind i målet også. Ja, det er også med. Så der er lidt tilbage nu. Fordi de store chancer er der ikke nogen af holdene, der har skabt. Nu se. Falk. Igen et Jonussi. Det er så lige udenom Elvius. Jelert. Men det er altså også en kamp, sagt, hvor en Asjuri også, at vi får gode vilkår på venstre side til at udfordre en mod en. Ja, for jeg sad og tænkte på det, vi har ikke set stort set en dribling endnu. Nej. Men Jonussi måske.
det er jo sådan lidt den mere nemme måde at skabe overtallet på, kan man sige. Kevin Dix falder ikke for fristelsen og publikumskrav for skud. Vavro ej heller. Oh, så ligger den pludselig til Meling. Lidt tilfældig opstået chance. Og Meling slår sig i afslutningsøjeblikket. Er det i sparket eller i et sammenstød med Elvius? Nej, jeg tror ikke han bliver rørt. Du. Nej, det tror jeg heller ikke. Det er aldrig rigtig gode tegn, nej. Ikke godt nyt for det, der formentlig bliver en defensiv kamp på Old Trafford. Han har været med det norske landshold i ugens løb, blandt andet i det smertefulde nederlag, 1-0 nederlag hjemme mod Spanien. Og Birger Meling, som har givet prøver på, hvorfor FC København har hentet ham. Nogle af de her defensive præstationer, han har lavet i Europa, har været rigtig, rigtig gode. Ja, så har der måske været nogle episoder i Superligaen, som vi også havde fokus på i optag, hvor det ikke helt har været der. Men har vist på den højeste hylde, han godt kan, og så skal man også kunne på det her niveau, ikke? Her sidder Christian Sørensen, som selvfølgelig skal ind, hvis Birger Meling ikke kan spille videre. Han er uden for banen nu med FC Københavns medicinske stab, imens holdkammeraterne høvler bolden ind i feltet. Klasseren op til første bold. Provsgaard hælder væk. I bunden af billedet her, Meling, markerer han ind igen til dommer Jakob Carlsen. Christian Sørensen har i hvert fald smidt træningsbukserne og er klar i gang med opvarmningen, intensiveret opvarmning. Her Meling. Nej, den går ikke, den nej, der. Det går slet ikke. Nej. Han skal ud, og det er rigtig skidt nyt for FC København. Jeg tror, de meldte om fuldstændig skadesfri trup i en times tid eller sådan noget. Det var på dagen på træningsanlægget, hvor Klim så udgik med et brud i foden og går rundt på krykker. Meling har problemer nu, og afløseren lige bagved, Christian Sørensen. Og det er situationen her for nej, der er ingen kollision. Det er i afslutningsøjeblikket. Det er nemlig, ja. Afbræk i spillet. Christian Sørensen kaldes hen til FC Københavns bænk. Han skal helt sikkert ind om et øjeblik. Vi kan lige komme til dig, Kieran Fornuti, imens. Steffen Kielestrup, jeg formoder i virkeligheden, at gameplan med at holde FC København for chancer har jo fungeret. Men hvad er der for nogle andre aspekter af spillet, som du synes lige skal oppe en enkelt gang eller to? Ja, jeg synes, vi kommer lidt for langt ned og står. Altså, vi er jo godt klar, at vi bliver trykket ned, og vi skulle stå kompakt dernede. Men problemet er lidt, at vi står med så mange folk dernede, når vi så får den, så er vi svært ved at få aflastet på det, og vi smider den for hurtigt væk igen simpelthen. Så vi vil gerne se, at vi kan komme lidt højere op på banen, og stadigvæk, når vi så vinder bolden, at vi stadigvæk kan finde nogle spillere lidt længere frem. Fordi lige nu, der har vi ikke nogen der, og så mister vi den hurtigt igen. Så vi skal se, om vi kan få lidt længere sekvenser på bolden, og se, om vi kan møde dem lidt højere. Tak for det. Interessante betragtninger fra Steffen Kielstrup. Jordan Larsson stormer afsted. Og det er godt, han tør fuldstændig Albin Tosa. Og finder Rasmus Falk, helten fra Aarhus inden landskampsperioden, hvor han udlignede til allersidst for FC København. Og det er jo netop det her, der er udfordringen. Hvis man går lidt højere til værk, så skal du have Albin Tosa og company ud at løbe lidt større områder, fordi så er der plads til Jordan Larsson. Rasmus Falk selvfølgelig ikke derfor, at han vil have den lidt til at rulle lidt over bristen, sådan lidt halv yderside. Den rammer han for lige på. God aktion fra Larsson, og mens vi så det ind med Christian Sørensen, som på sin egen måde havde en hovedrolle i anden runde på Vejle Stadion, da de to hold mødtes der, blev taget ud i pausen. Det var fordi Jakob Næstrup frygtede, han ville blive smidt ud, bare han trak vejret på forkert måde i anden halvleg. Han lænede sig i den grad op af gul kort nummer to. Mange mener, han burde have haft det. Det tror jeg faktisk, jeg melder mig i koret. Det burde han have haft. Blev på banen og blev så skiftet ud i pausen i stedet. Men det her siger jo ret meget om en ensidig fodboldkamp. Og vi kan også høre Kielstrup efterlyse spilmuligheder for vejlenserne, som her. Kolinger. Gent den lange bold. Ja, så lige lidt mere koldblodighed fra frontspillerne. Fordi det første Vejle laver, det er jo ganske udmærket for at sætte et par pasninger sammen. Og på den måde kan de nå at få skubbet holdet op. Og så ender de ikke i den der skyttegravskrig, hvor man bare skal forsvare meget, meget lavt hele tiden.
spændende at se Christian Sørensen i aktion igen for FC København. Ikke så meget tillid. Der har blevet vist ham på det seneste. Dix. Åbning i højre. Godt spillet af Kevin Dix. Og så får den der lige akkurat for meget for Jelert. Og der så man nemlig en af de åbninger, som FC København kan gøre brug af. Jelert har egentlig stået derude flere gange og vinket lidt med armene. Der mangler lige lidt præcision. Der er en gammel bak. Peter Christiansen løber i modsat side. Begge klubber. Både Vejle og FC København. Så man kan godt blive til noget, selvom man har bak i sin aktive karriere, Lars. Mulighed for Vejle. Holder han så onside? Kommer der? Nej, det gør han ikke. Ja. Slaget kommer. Bak på to. En af målskytterne i 3-1-sejren over Hvidovre. En landsholdene så over. Men som kampen her former sig, altså en fin kamp for Christian Sørensen at kunne bruge sin kælende venstrefod, kombinationsspil, indlæg, indspil. Ja, måske. Altså det er jo... Nu snakkede vi lidt med Kielstrup før, der måske ikke helt var tilfreds, men man skal også bare sige, at Vejle har overlevet de perioder, hvor FC København har trykket meget, meget på, og kan de komme til pausen med 0-0, så vil det ikke være så dumt for dem. Så kan de altid begynde at skrue en smule på knapperne, det ved jeg, så vil FC København selvfølgelig også gøre. Men det kampbillede, vi ser nu, det tror jeg ikke, de er specielt ked af. Jelert. Og hjørnespark. Nok en gang FC København. Og det er jo egentlig der kamp, hvor de vil få mere og mere næring, som kampen skrider frem. Vejle. Mange FC København-spillere i gang med opvarmning. Også nogle af dem, vi har nævnt, som folk, der kunne komme ind og gøre en forskel. Det er Sajuri. Og se Lea her. Og Højlund. Også Andreas Cornelius med flere. Christian Sørensen, hjørnespark. Jordan Salves. Ja, det er faktisk... Jeg ved ikke, efter han er begyndt at spille centralt, men det er i hvert fald fra tidligere i karrieren en ønskeposition for ham, og ja. Han skal ind fra venstre. Og det nu sidder vi lige i linjen. Det ser rent faktisk ud som om, at bliver den ikke stoppet den der, så havde den retning mod det lange hjørne fra Jordan Larsson. Trott har øslet en del væk. Fællet frustreret over det. For det er lige præcis nok. Ja. Må ikke smide den direkte ud. For nu står det der igen. Rooney. Det kan godt være, han tidligere har gjort ondt på Vejle. De har haft pænt styr på Rooney Badagti i de første små 40 minutter. Her er der plads til Christian Sørensen. Fladbold fra Sørensen. Så kommer Klaarsson. Ja, der var det lige ved at spille. Det er en ældre mand. Undskyld, Klaarsson. Med ekvilibrisme på småt område. Ja, jeg er jo ikke i forhold til os sagt. Det der, det er altså glimrende at lave. Fint af Christian Sørensen med det flade indlæg. Jeg prøver lige se, hvordan han vender rundt. Den første berøring, han har. Klaarsson. Hup. Det er meget, meget flot. Foran benet højt op til afslutning. Men det kræver noget ekstraordinært at overliste Vejles defensiv i dag. Det må vi sige. Det flade indlæg fra Christian Sørensen var måske ikke så dum en idé. Og så kan man sige, uanset hvad der sker, så vil FC København have en god mulighed for at komme på bold 2 og 3, fordi de er så mange folk deroppe. Og Vejle kan næsten ikke gøre den bare clear op i ingenting, når de har mast dem så langt tilbage.
Begge trænere er meget aktive frem i deres tekniske felter. Jeg kan se Prelic også, der gestikulerer til resten af staben. Monique, han har, du sagde det for lidt siden, det her fromme ønske om at bære de her cifre med ned til pausesnak. Det er jo virkelig kunne få selvtilliden til at blomstre. Stor fejl. Det kan være noget, det her Vejle lurer på. Onuka er afsted. Dix kommer ikke til den. Onuka. Onuka er stadigvæk spidsvinkel. Onuka med hælden. Ej, hvor er det vildt. Vanvittigt. Men ingen Vejle-scoring. Uafklaret forsvarsspil. Jeg ved ikke, om Dix venter på Grabada eller hvad der sker. Onuka lige ved at lukrere på det. Sikke en detalje. I stedet efter København. Bremses af Indbius. Det er lige nøjagtigt det her, vi har fokus på i optakten sagt. Hvad laver Kevin Dix? Han stopper i hvert fald op, og det er uforståeligt. Får den helt sikkert i reprise lige om lidt. Utrolig situation. Men nu se Kålinger giver hjørne. Onuka med hælden på stolpen. Vanvittigt. Uheldigt. For Onuka. Men Dix har jo situationen fuldstændig under kontrol. Nu kommer der helt sikkert et hjørne her, og det vil vi ikke afbryde med reprise af den situation. Hjørnespark, Diogo Gonçalves og FC København. Sløset, og også sløset i virkeligheden af Giovara, der giver nyt hjørne. En stor advarsel for FC København det her. Skete for et øjeblik siden. Igen hjørnespark. Ind midt for mål denne her gang. To Vejle-spillere, der ramler sammen. Derfor ingen frispark. Ja, Onuka. Han kan stå og fundere over sin store chance, mens Albentosa er i græsset her. Han bliver torpederet af sin egen mand. Ja. Hamza Berry. Men Kevin Dix. Ja, han var i fuld kontrol. Ja, det her det er ikke nogen chance. Så stopper han med at løbe der. Jeg ved ikke, hvad han regner med. Altså, gør nu tingene færdige. Onuka skal have ros, for han bliver ved med at gå på den her situation. Han tror på det. Han tror på det. Bup. Ind i styrkelokalet med dig, Kevin Dix. Han bliver bare viftet væk. Prøv at se. Bup. Væk med dig. Og det der, det er bare uheldigt. Det er en afslutning. Altså, det er klasse. Går den bold derind, så er det lige før et overs mål. Ja. Prøv lige at se den der. En sekvens. Runder Grabada, fuld fart, har lige viftet Kevin Dix væk. Ja, han kan ikke få sparket den ind med højre fod, fordi venstre fod står i vejen. Så han er simpelthen nødt til at vælge den der bagom standbenet. Vanvittig afslutning. Og jeg forstår godt Vejlefansen. Det er næsten vantro. Og Kevin Dix, ja, som selvfølgelig også lige kigger ind af tid til at selvrensagelse for Dix. Minder jo altså på en eller anden måde lidt om det, der også skete i Aarhus, hvor han sådan opfatter det for sent. Og Janisæter bare løber frem. Det er jo ikke en 100 meter sprinter. Men fordi han ikke løber igennem til at starte med her igen, altså der er jo, det er jo ikke en chance. Det er jo ikke en målchance. Det bliver det så til, skal jeg love for. Men tror han, Grabada kommer ud? Ja, det må han jo så gøre, men det kan du jo ikke bare det op midt på banen. Og så har du altså Onuka, der bare tænker, den der, den skal jeg bare spise, og det gør han. Fysisk indsats også, skubber Dix væk, at der er mange ting i den situation, som vi sikkert kan tage fat i senere også. Også om, med hvilke indtryk man kan gå til pause lige lidt. Nøjagtigt, og det vil give endnu mere blod på tanden til Vejle. De ved, at de kan lave chancer nu mod det FC København-forsvar, som deler gaver ud. Vi har set det flere gange i den her sæson. Elvius sætter sig igennem. 4 minutters tillægstid minimum på første halvleg. Lauritsen holder hovedet koldt, fordeler spillet. Giovara, som ikke holder hovedet koldt, stresser i sin afslutning. Ja, jeg skal ikke sparke på den der, det har du ret i. Og nu er det deroppe Vejle. Og det kan
kan være de momenter, hvor FC København kan straffe dem lidt. Men det er jo den risiko, man er nødt til at indgå i fodbold. Hvis man vil lave et mål, så er man også nødt til at bringe folk frem af banen. Med mindre, at FC København selvfølgelig bare lærer løb igennem. Igen tydeligt, hvordan Jelert meget gerne vil have bolden bredt. Det er selvfølgelig over i modsatte side. Her kommer Christian Sørensen. Vipper den ganske habil ind mod Rooney. Jelert. Så går bolden hurtigt fra FCK-spiller til FCK-spiller Rooney. Så er der plads til venstrebenet for Rooney. Klaarsson, nedfald til Diogo. Og der bliver blokeret med mundtøjet. Albentosa, der lægger sig ned derinde, og det gør han ofte. Stor og stærke Albentosa. Tror også, han bliver ramt. Men FC København-spillerne har en idé om, at han overspiller den. Han får det altså lige på toget. Ja, det gør han da. Jeg er sikker på, at han nok skal klare den, Albentosa. Men nu kommer behandlerholdet jo ind, selvom Provsgaard står, så I skal ikke komme ind, fordi nu er han nødt til at gå ud af banen, forlade banen. Ja, og Provsgaard slår ud med arme, kan jeg se bagved. Ja, lige præcis. Ja. Og Provsgaard, det er jo en mand, der også ved, hvordan man tager frem med ansigtet for at redde point til sit hold. Det kostede en overlæb, eller var det underlæb, det kan jeg ikke engang huske. Nuller den hjemme mod. Ja. Overlæben. Nuller den mod. Var det Nordsjælland? Ja, det var det. Jeg kunne godt lige se panikken i dig, det jeg sagde, hvor du bladrer alle dine papirer igennem. Jamen, for at finde ud af, hvem det var. Men det var mod. Det var mod Nordsjælland. Var det ikke Tverskov, der sparkede? Det var det, der vidste. Ja, han spiller vist i Nordsjælland. Jamen, det er bare sjovt, ikke, du ved. Du når lige at rode hele kartikket igennem dernede. Ja, det går med dig. Sådan er det, når man ikke er helt forberedt. Ja, en lille potpourri af situationer, hvor han er i begivenhedernes centrum, Albentosa, og ja. Det er han ofte. Men nu er han ikke inde jo. Nej, nu står han nemlig ude, og derfor er det ekstra ærgerligt for FCK, at Christian Sørensen ikke får taget den bold, for nu er den store spanier inde igen. Ja, på godt og ondt showman jo. Det må vi også give ham, ikke? Jamen, det er det, jeg siger. I begivenhedernes centrum. Ja, det er han. Det er du ret i. Frispark. Åbenbart ikke. Givetvis lagt en anelse mere tid til oven på skadesbehandlingen for Albentosa. Juni. Det er et langt løb. Hamza Berry af alle var ude på. Vejles bedste i første halvleg. Provsgaard. Joe Gonsalves. Publikum forsøger at piske hjemmeholdet frem i parken. Måske der er en omstilling på vej. Tubara udfordrer Ilionussi. Rasmus Falk. Ikke fået en indikation til, hvor meget Jakob Carlsen yderligere har tilføjet første halvleg. Det må være ved at være slut, ikke? Jo, jeg forestiller mig. Det ved kun Carlsen. Ilionussi igen. Masser af plads i højre. Og ligesom den kommer derud, fløjter selv sammen Jakob Carlsen af for en første halvleg, hvor Prelic og Vejle har været under tung pres. FCK har haft bolden snart sagt hele tiden, men Vejle har været farligst med hælen stolpeskuddet fra frontløber German Onuka. Der er nok at tale om, både for Næstrup og kollegerne.
men også for Simon Egeskov og Mikkel Bischoff om lidt. Velkommen tilbage efter København spiller lige med de sidste aftaler her. Jordan Larsson og company på vej ud til anden halvleg, og en af dem, der ikke er på vej, det er Rooney Badakjis. Det er nogle svensker, som er blevet i kabinen. Og så bliver erstattet af Elias Ashouri fra anden halvleg starter det. Sad du nærmest og efterlyste undervejs i første halvleg, måske ikke så meget, at det lige var specifikt Rooney, men at Ashouri også kunne gå ind og gøre en forskel med det samme. Det var i hvert fald ret tydeligt, at der var en masse plads på FC Københavns venstre side. Og så var Ashouri kan komme ind og udfordre med sin 1-mod-1-styrker. Og flere bannere i parken med referencer til både DBU og UEFA. Så bannershowet fortsætter på lægterne. Ja, Jakob Næstrup har været nede, og ved ikke om han har talt specielt dunder, men der er i hvert fald lige nogle ting, der skal strammes op på. Den første halvleg, hvor FC København har haft bolden i lang, lang største delen af tiden, men ikke rigtig har været farlig. Og så var der Dix udfald til sidst. Ja, som ikke er ubetydeligt, fordi det har vi set så mange gange før. Med de der defensive udfald. Også fra Kevin Dix, så det har helt sikkert givet Vejle noget ekstra næring og tro på, at det kan lade sig gøre her i parken også at lave mål. Ham her var meget, meget tæt på med hælen, sparket på stolpen bag Camille Grabater. En elegant detalje. Den gik altså ikke ind, og derfor fortsat 0-0 her. Og inden heller i gang her. Vejle med lang spark. Op mod Onuka. Og så Barry. Kolinger. Albentosa. Ja, det må være en offside, og også vinket på Musa Djuvada. Lad os ile ned med mikrofonen til FCK's træner. Jakob Næstrup, indskiftning af Ashouri i stedet for Rooney. Hvad er det et udtryk for? Ja, det er jo, at vi vil godt være en 1-mod-1 spiller ind, og så synes jeg ikke, så synes jeg, der er kommet for lidt for Rooney. Tak. Ja, så simpelt kan det jo gøres op på ind med Elias Ashouri. Som på sine store dage virkelig har været en berigelse for FC København siden skiftet fra Viborg. Svævet bold, som bliver løst med kæmpe elegance i første omgang af Albentosa. Går det lidt for langsomt i anden. Rasmus Falk, som vel er manden med nøgleansvaret for, at tempoet i FC Københavns spil bliver højt nok. Ja, blandt andre. Men der er også nogle spillere foran ham, der skal være klar til at modtage den. Ashouri, Christian Sørensen. Christian Sørensen, god indlægsposition for Sørensen, vælger det flade indlæg. Og lidt sporadiske appeller for straffespark for københavnerne. Sorry, det er smart. Klasson, der hopper over bolden. Og Klasson forsøger nu bolden før trot. Så dumt tænkt af Klarsson. Den svenske forbindelse med Larsson. Og ja, jeg tror, det er den type afleveringer, hvor det går lynhammerne hurtigt. Hvis de skal igennem den centrale akse, i hvert fald for Vejle, så skal det være første berøring, anden berøring, max. Cornelius. Samtale med Jakob Næstrup. Det er jo også et stærkt kort at kunne sætte ind, hvis, og det er vi jo nødt til at sige, hvis han er skadesfri. Hvis han er i god forfatning. Jamen, skadesfri er han sagt, for ellers har han ikke siddet på bænken. Han tager ikke en skadespiller med der. Så er spørgsmålet igen, kan han holde? Ja. Fordi det har jo været historien, ikke? At han er kommet tilbage, Andreas Cornelius, og så er det gået i stykker igen for ham. Og der må selvfølgelig også være en mental udfordring også for Andreas Cornelius, for den må hænge i baghovedet.
helt banalt. Rashouli trådte ind til venstre, og han har skubbet Mohamed El-Younoussi over til højre efter udskiftning af Rooney Badaji. Men det gentager sig igen. Elias Jelert vil så gerne have bolden bredt i højre side. Tjeneste for Slovakiet i de forgangne uger. Han var tæt på EM. Han vandede efter en nøglesejr i gruppen over Luxembourg. Dennis Vavro her. Ja, det lyder jo egentlig helt absurd. Ja, Luxembourg skal man ikke kæmpe sig. I al respekt for Luxembourg, men der er altså ved at... Der er lidt grød i det dernede, også på ungdomssiden. Der kan man begynde at kunne konkurrere. Nå ja, se bare San Marino også. Og sådan en lille bismag på Elias Jelerts landsholdsdebut mod San Marino, at det var den mest triste sejr til dato, 2-1 over det dårligste landshold. Nej, jeg har nu altså også en gang slæbt 2-1 med hjem fra Malta, hvor vi var pivringsakser. Og du kom videre, da. Jeg sidder her stadigvæk. Det skal nok gå det hele, men kønt var det ikke. Men life goes on, 3 point, og så må vi se fremad. En har skruet fra Christian Sørensen. Falk. Christian Sørensen med højrebenet. Ikke så dumt med højre faktisk, vel? Jeg sidder stadigvæk og venter på, hvad Vejle vil gøre, når Ashuri bliver isoleret på venstre side. Og selvfølgelig også, hvordan FC København får det sat op, fordi det ikke lykkes endnu. Det er godt over Nuka. Vavro må strække sig. Jeg tror, han har vundet alle hovedstødstøller. Nuka indtil videre. Lauritsen, Albornoz. Jelert. Forsgaard. Smidt bolden væk. Rasmus Falk her har Shuri en god position for så trampet rundt i bolden. Det var ikke det, du mente, Lars. Det var ikke lige nøjagtigt det, nej. Jeg tror ikke, det var det, de havde åbnet på FC København. Sådan lidt mærkelig start på den her anden halvleg her. Masser af fejl. Bolden, der flyver ud og spiller tekniske fejl. Flot opbakning til FC København. Er i virkeligheden en ganske fin kulisse til opgøret her, men FC København har problemer med at vinde i Superligaen på hjemmebane på det seneste. Tabte 2 i seneste 3 hjemmekampe, Silkeborg og Midtjylland. Fejler Albentosa, så kan FC København komme afsted. Diogo, så godt kommet tilbage af manden, der sat bolden til. Og en fin fremlægning, og denne her gang løber Kevin Dix igennem. Ja, så han kan jo godt løbe, kan man sige. Det var fint løst. Også ham her, der egentlig lavede fejlen selv, Albentosa, og også redt sig ud af det igen. Men der blev altså lavet nogle fejl her i anden halvleg start. Ikke så meget rytme. Falk. Plads ud til venstre hos Christian Sørensen. Fladbold indover, og der lugtede det af 1-0 til FC København. Hjørnespark. Jordan Larsson, El-Younoussi, tæt på midt for mål. Ja, ikke i den situation her, hvor Albentosa egentlig redder det selv. Men selvfølgelig her. Åbning på siden til Christian Sørensen. Så ligesom om, at de... Ja, det er Trott, der lige får en lap på. Det er godt vundespil. Ja, det er det.
Jordan Larsson var i hvert fald klar. Elio Nusi det samme. Det er rigtig godt mål, man spiller. Rigtig, rigtig godt. Det er jeg også med, der lige fik det senere. Jakob Næstrup, vi kunne se det her. Jørgen Spark, Christian Sørensen. Godt spillet af Rasmus Falk. Christian Sørensen med tid til at slå. Et godt indlæg. Kolinger, der hætter væk. Dårlig træf af Diogo Gonçalves. Flere spillere i gang med opvarmningen. Blandt dem tilbagevendte Rutscholava. Store georgiske midtstopper. Larsson. Bolden fint med rundt om Barry. Diogo Gonçalves. Christian Sørensen, Elias Achouri. Rasmus Falk. Sørensen, Achouri. Smart spillet. Diogo Gonçalves. Han falder fornemt i duellen med Kolinger. Ja, jeg skal have en advarsel. Advarsel, ja. Men det er over venstre FC København kombinerer Christian Sørensen af Jury. Meget, meget lille berøring. Slet ikke nok til noget som helst. I hvert fald hurtigere end Kolinger, men Kolinger timer sit indgreb godt. Og så er det Cornelius tid. Ja, vi så lige Morten Brugsen lægen sidde og kigge lidt i baggrunden. Det var selvfølgelig symbolisk. Lad os håbe, Andreas Cornelius, han er på vej tilbage. Når skaderne ikke kommer til at fylde noget mere af hans efterår. Rasmus Falk. Falk, glimrende tur. Diogo, skal det være denne her gang? Igen sådan lidt underligt uden træf. Og ellers så skudstærke Diogo Gonçalves. Ja, får ikke rigtig ramt på den. Starter ved Rasmus Falk, tager initiativet, dribler forbi på Vejlespillere. Også lige rettet af. Men det så ud som om den var på vej langt til højre, ikke? Jeg har ikke fået sparkestøvlerne på i dag, Gonçalves. Nej, for hans sparketeknik, den er god. Den fejler normalt ingenting. Luka er en stor opgave for stopperne fra FC København. Jeg ved ikke, om det tæller som en afslutning i givet fald. Vejles anden i kamp. Falk. Ja, den ender mellem Monuka og Albornoz. Ja, det er tæt på at være godt. Kevin Dix. Falk.
Afløbning fra Falk, veltimet. Jelert og hjørnespark, og det kan så være en anledning til at få sendt Andreas Cornelius og Lukas Lerager på banen. Og så kan man jo spekulere i, om det så bliver, om ikke totalt punktum for det her småspil, FC København har praktiseret, om det bliver mere direkte nu. Det tror jeg ikke nødvendigvis sagt, for de skal også have bragt bolden derind på en måde, og mange gange så skal man altså ind i midt, igennem midten for at få pladsen på siden også. Men det giver dem i hvert fald en mulighed for at gå mere direkte til værks, hvis de har lyst til det. Jordan Larsson ud, Victor Claesson ud, Lukas Lerager og Andreas Cornelius ind. Cornelius, der har frekventeret Qatar i landskampsafbrækket her, for lige at få helt styr på kroppen og optimeret de sidste ting. Det er jeg. For ham ved man, hvad man får. Det er fysik. Det er en stor dedikation. Lad os se, om det er nok. En halv time til rest i parken. Indlæg fra Christian Sørensen. Rasmus Falk. Igen Sørensen. Bagerst lurer Andreas Cornelius. Og forrest er der Troner Trott. Men den største ændring er jo i hvert fald nu. Nu har de mere skyd med. På indlæg, der kommer i højderne. Lea, som også normalvis er rigtig fint til at komme sent i boksen. Andreas Cornelius selvfølgelig med sin størrelse. Der er det op til dem her. Kolinger, Albentosa, Provsgaard. Og tage imod det der måtte komme. Der er gået en time nu. Ja, det har de løst godt. Ja, det har de. Det har de. FC København, der ikke ligefrem har været de chancer. Så vi lige gennembrudt før fra Jelert Falks indenomsaflevering, men ellers er det ikke meget, der er kommet fra højre siden. Stille og roligt, ikke? Det er en virkelig god spiller. Teknisk god spiller. Nico Albornoz. 32 år i chilener. Frispark til Unuka, og se, det har de jo ikke haft meget af, Vejle. Jørgenspark, frispark heroppe. Det er et våben, og nu vil det undre mig, hvis man ikke tager Albentosa og Kolinger med frem. Ja, det kan du jo sagtens sidde og sige, for du kan kigge ud på banen og se, de på vej frem. Nu. Ja, de kommer nu. Så, men du har ret. FC København har egentlig været dygtig til at undgå den del af spillet Jørgenspark også, og spændende at se, om de kan stå imod det her, fordi det er virkelig en styrke for Vejle. De store gutter her. Albentosa målfarlig. Han har scoret i det omvendte opgør i anden spillerunde. Albornoz, Hamza Berry kan begge lægge fine bolde ind i feltet. Det bliver Albornoz. Godt afvist af FC København. Jonussi arbejder. Ingen frispark. Jo, det kommer så til Vejle. FCK mener, det burde have været deres vej i første omgang. Vejle bare slår også med dobbelt bytte. Det er også rigtig gode folk, de kan bringe ind. Spændende folk, der kan gør en forskel for vejlenserne. Det er Christian Kirkegaard og Said Esatullahi. Jes Lauritsen går ud. Og så var det også Musa Djuvara, der forlod banen. Ja, Kirkegaard selvfølgelig direkte ind for Djuvara. Så kommer der måske lidt mere finesse og kvalitet på bolden med Esatullahi. Lauritsen, der har en kæmpe indsats ind centralt. En ny kraft, der skal ind. Vi går i Bornos igen, og Hamza Berry. Og det ligger Christian Sørensen, Christian Kirkegaard. Stort frispark på Kirkegaard, mens vi lige får ophold i spillet. Lad os komme ned til dig, Kieran Fornuti.
Jeg står her med Steffen Kielstrup, og Steffen Kielstrup, indskiftning af altså Solari og Kierkegaard. Hvad signalerer det? Ja, men selvfølgelig vil vi gerne have nogle boldfaste spillere ind, så I ved ved en central, kan måske holde lidt med ind, være lidt mere kreativ, når vi har bolden. Og så selvfølgelig nogle friske kræfter ind. Dem, der kommer ud nu, de arbejder hårdt, og vi har brug for lidt friske kræfter. Tak. Frisbak, der var til at få øje på, begået af Andreas Cornelius mod indskiftet, netop indskiftet Christian Kierkegaard. Og en ny dødbold, det er tredje inden for få minutter for vejlenserne. Sparkes af Barry denne her gang. Enorm mod Kolinger og Provstgaard. Elias Jelert. Godt spillet af Kevin Dix. Mange folk foran bolden for Jelert. Blandt dem Andreas Cornelius. Ja, som ikke var klar over, hvor fri han egentlig var i situationen. Tæt top i Superligaen, hvis det kun i anførselstegn skulle blive til et enkelt point for FC København her. Det kan jo være inde med to andre udfald, det siger sig selv. Men som det står nu, er pointen med Brøndby på andenpladsen. Det er så dårlige målscorer. Her skal vi så se, Onuka komme afsted. Det kan være godt for Vejle, det her. German Onuka starter den ind via stolpen, men der er offside. Der er offside. Målet står ikke. Vejle spiller jubler rundt om på banen. Albin Tosa gør bænken, og kammeraterne opmærksom på, at flaget er oppe, og fløjten har lyttet. Og den skal selvfølgelig kigges igen. Yeah. Det er farligt. Yeah. Det er det farlige punkt nummer et for Vejle, det her. Det vidste vi godt. Så sidder vi og venter spændt. Der er ikke offside. Ikke i nærheden. Der er mål til Vejle. Jeg er også nødt til at sige, at det er en aflevering. En inderside aflevering på 55-60 meter. Tak. Som de ikke forsvarer. Ja. Altså. Det er super godt lavet af Vejle. Genial aflevering. Super afslutning. Godt løb af Onuka. Hold op. Hvor er det ringe forsvarsspil. Det her mål kommer til at stå. Ja, det gør det. Og det er også markeret her. Det var gæsterne. Ret indlysende, at der var, han var onside. Og Onuka skal ned og juble foran sektionen. Og det er naturligvis ikke populært i København, det her. Og man kan sige, at han har et helt kontingent af egne fans stående nede modsat. Umiddelbart var det bedre at løbe ned til dem. Men stort, stort, stort moment for German Onuka og Vejle Boldklub, og han får gul kort for den jubel, og så er det jo ekstra unødvendigt. Ja, man prøver lige at se det her. Man er ikke nærheden af at være offside. Nej. Så det her, det handler jo selvfølgelig om, først og fremmest, Dennis Warbo, som ikke følger med løbet. Ham, der har Onuka foran sig. Kevin Dix, der ikke er opmærksom på, hvad der sker omkring ham. To midtstopper, der er fuldstændig rundt på gulvet, og en angriber, der bare tager bestik af situationen. Iskoldt. Klasse afslutning. Langt hjørne. Flat. Der er ikke så meget at sige til det. Han har lænt sig op af den her scoring her igennem hele kampen mod Onuka. Han har været fremragende. Og det her, det var kirsebæret. Ikke så meget jublen, men eksekveringen af selve chancen, det var top. Han har nemlig været fremragende. Og debatten, jeg kan huske det, for vi var selv en del af den. I de her seks kampe i starten af sæsonen, der Vejle ikke kunne vinde. Ja. Hvem kan lave mål i Vejle? Jamen det kan German Onuka. Massiv pres på FC København, det siger sig selv. Vi træder ind i kampen sidste fjerdedel, og nu er Onuka på vej alene igen. Han er fri af Dennis Vavro. Bremser ned et øjeblik. Onuka svinger Grabater til en flot, flot redning. Og nyt flag i vejret. Offside et eller andet sted. Ja. Jeg ved ikke, om er det på opfølgning? Ja, det kan være, det er Kierkegaard, der kom for langt frem, for jeg synes ikke, at på fremspilningen. Bare vel nærmest på egen halvdel også, jeg ved ikke. Det kan jeg nærmest ikke. Nu går det lidt frem og tilbage lige nu. Ja, kampen er åbnet, for FC København angriber heftigt, mens vi ser slående det her. Men med det overskud, han har haft i dag, Onuka, så kunne man jo have ønsket for ham, at han havde fortsat den direkte vej mod mål, i stedet for at bremse op. Nej, hvor har han spillet godt.
Diogo Gonçalves. Igen det her småspil fra københavnerne. Ingen frispark. Og så Unuka afsted igen. Jamen, altså, hvor mange friløber skal han have? Det er så ikke helt en friløber. Igen presses han ned i fart. Unuka. Ja, og nu er jeg, mener ikke, han filmer, for så går han da lige op af nummer to gule kort. Men Vejle flere hæftigt for frispark her. Det glæder mig til at se igen. Det gør jeg egentlig også. Hvorfor skulle han lægge sig? Ja, hvis der ikke er frispark. Ja. Det kan være, vi får svar på det. Jelert. Modigt og godt forsvaret. Er Kolinger. Kampen i den grad. Virkelig sparket op. Og Vejle, der nærmest får friløber, bare de lægger bolden ned bag ved FC Københavns baglinje. Ja, det er helt vildt. Ja. Det må jeg sige, det er overrumplende. Ajuri, Cornelius. Glimrende spil. Her kommer Ajuri! Balance i parken. Strålende samspil mellem Cornelius og Elias Ajuri. Ja, absolut. I en periode, hvor Vejle har deres muligheder, så må vi bare sige, to indskifter. Ajuri først, Cornelius. Ajuri igen. Det er rigtig, rigtig stærkt. Og Vejle var jo tosset, mens vi så det her. Vejle selvfølgelig appellerende for det frispark, der måske blev begået på Unuka, der lagde sig ned. Men i en periode, hvor Vejle kunne have dræbt kampen, med de bolde, der blev spillet ind bag ved FC Københavns bagkæde, og de store chancer, der det gav til dem. Og vi kan også se mentaliteten fra Ajuri. Det er der nogen, der ikke bryder sig om, men det er i hvert fald et signal. Det var en. Vi skal videre. Udligning ind og hen bolden, og FCK mosler på. Drøner videre. Vi har sjælert nu. Og det ligger for tæt på Trott. Men her var du ude til en lille kammerat i samtale med cheftræner Næstrup. Hvor har det knæet for Vavro og Dix? Vi ser jo de der to situationer efter Vejle er kommet foran, hvor Vejle egentlig bare clear bolden ned bag ved FC Københavns bagkæde, hvor det er sådan lige ved at give friløber. Og der kunne Vejle egentlig, havde de scoret til 2-0, så havde det selvfølgelig været meget, meget svært for FC København. Nu er det fuldstændig åben igen. Elert. Der ophold skal vi selvfølgelig nok vise det her moment, hvor Vejle føler sig snydt for frispark. Godt spillet af Rasmus Falk og Lionussi. Instruktioner også til Peter Ankersen. Jeg kan da godt forstå, at Vejle er blevet opmuntret til simpelthen bare at lægge boldene ned. Ja. For det har virket. Lucy stærkere end Krogsgaard. Det er stærkt af Mohamed El-Yunusi. Igen viser han god fysisk styrke. Jelert, Cornelius, Ajuri. Ja, det er fint vippet ind af Ajuri. Nico Albon også, som clear den. Jeg ved ikke, han vidste, hvor presset han var bagfra. Nej, Lionussi kom lige i ryggen på ham. Men FC København har fået ny energi efter scoringen.
men Vejle ved også godt, de kan skabe chancer. Det bliver en spændende afslutning der. Nøj, hvor det lever. Med 16 minutter plus tillægstid. Alt det, vi ikke fik først, eller sagt, det får vi da nu i hvert fald. Det gør vi. Hjørnespark, og nu er der selvfølgelig meget mere at holde øje med for vejlenserne. Særdeles efter indskiftningen af Cornelius, men også Lerager. Falk. Christian Sørensen. Ny god position. Bliver rettet af. Styret af Kevin Dix. Og en ganske fin redning af Nathan Trott. Ja, han har været fokus på godt og ondt, Kevin Dix. Men det ved vi, at han kan det her. Farlig på opgivet standard og god redning. Skal selvfølgelig tage den. Trott, men han får den skubbet væk fra det farlige område. Fin hovedstød af Dix. God redning. Elias Jælert tages ud og erstattes af Peter Ankersen. Der får vi lige situationen igen, Lars. Er det et frispark? Ja, det er det. Det er det. Jeg synes, at der er noget kontakt nede omkring anklerne. Det må jeg sige. Vejlebænken også. Ja, det så umiddelbart sådan ud. Og så er det jo igen det der med, hvor langt kan man gå tilbage? Det er 40 sekunder åbenbart her. Der må jeg være der svare skyldig. Ja. Men der er jo en pokkerste forskel på at få et frispark på kanten af modstanderens felt, og så ligger den nede i eget mål. Det er en hård skæbne for Vejle. Ja, jeg synes, der er frispark. Det må jeg sige. Majori. Man er godt holdt af Nathan Trott, og vi skal selvfølgelig også lige have Vejles bytte med. Her får vi Jælert for Andersen. Han annoncerede rent grafisk, men bare Couto udskiftet ind med finske Yasin Asenun. Men der i virkeligheden kickstartede Vejles gode formperiode med sejrsmålet i Odense mod OB. Ja, flot i den slagsen også, så lad os se, om han kan gøre noget. Der er jo stadigvæk en situation, hvor Vejle, uanset omstændighederne, vil det være et fint point for dem at tage med. FC København kan ikke bruge noget point til noget som helst. Intet. Andersen. Bolden ind mod Cornelius, der passes tæt op af store Dennis Kohlinger. Ja, jeg synes, det er et supermagn indkast. Der går via Kirkegaard ud, men kommer Jakob Carsten på det anderledes. Christian Sørensen. Lankersen. Salves. Marius vil gerne have bolden bagerst, men Vejle har luret, den suser forbi ham. Rasmus Falk, en mindre meningsudveksling. Ja, jeg tror faktisk, det var Kevin Dix. Var det Dix? Det tror jeg. Ja. Altså Tolahi, som selvfølgelig også var et Vejle-synspunkt, skinner halve greb i bolden, greb i kampen. Vejle skal også forsøge at sætte Christian Kirkegaard op i nogle omstillinger, hvor han er dygtig. Ja,
Ja, han har nemlig også god fart i stængerne, Kirkegaard. Så kan vi oplyse, at vi her i afsæder 25.288 her i parken. 25.288 tilskuere i parken. Og hvor bizarrt det end er, så er det lidt under gennemsnittet. Og han tog vel lidt fat i den, sagde Yasser Tolai ved scoring. Var det ikke ham, der fik den lagt hele vejen ned til Onuga? Jeg ved godt, at den gik lidt op i nogle andre ting. Men afleveringen skal vi ikke tage noget fra. Altså, den var perfekt. Ja, og han er dygtig, teknisk dygtig spiller. Ja, og han spiller, der kigger fremad, når han får bold. Det er, han vil meget, meget gerne lave de afgørende afleveringer. Said Yasser Tolai, som har været på lang og krævende landsholdstjeneste med Iran, og derfor ikke var i stand til at starte inden. Altså nu 10 minutter tilbage. Frispark til Rasmus Falk, begået af Yasin Asenun. Det vil da være et kæmpe resultat for Vejle. Hun tager fra parken med point. Ja, men også måden det blev gjort på. Altså, de skulle stå imod i nogle perioder. Og så er det også en kamp. Nu er der selvfølgelig lidt at spille for endnu, men den forudsætningen kunne sagtens have været anderledes, ikke? Med de muligheder, der bød sig for Vejle midt i anden halvleg. Ashoui. Tag Rasmus Falk med. Så er der plads til venstre ude hos Christian Sørensen. Masser af folk med. Midt for mål. Her er Elio Nussi! FC København har vendt det rundt! Nathan Trott strækker sig forgæves, knyttet næve fra Elio Nussi, og det betyder, at københavnerne fører med 2-1. Sammensatte venstre side. Og jeg må bare sige, den her venstre side med Christian Sørensen og Ashoui har gjort forskellen for FC København i den her fodboldkamp. Det er ikke tilfældigt, at den kommer fra Christian Sørensens fod, det her indlæg her. Assisten rigtig godt eksekveret af Elio Nussi. Trott, der næsten redder den. Lidt for lidt handske på den. Og jubel hos nærmest alle andre end Jakob Næstrup. Ja. Som træner tænker jeg, at det er selvfølgelig meget, meget vigtigt at vinde fodboldkampe, men han kan også godt se, hvad den her kamp her, den har. Den vil også give ham nogle panderynker. Det ved den helt sikkert. Ja, for den har nærmest eksponeret yderligere de udfordringer, FCK har. Ja, det vil give det ret i sagt. Hård skæbne for Vejle, det er vi også nødt til at sige. De blev straffet ultra hårdt. Og Borten også går meget hårdt og meget sent til Peter Ankersen og får gul kort. De vil være ærgerlige, Vejle. Det er slet ikke slut endnu. Det kan nå at kaste point af sig endnu. Men den fase efter 1-0-målet, hvor de havde tilløb på tilløb, og så selvfølgelig situationen
lige inden, den 40 sekunder inden 1-1-målet, hvor de føler sig snydt med rette til synligheden for et frispark. Det vil selvfølgelig være momentet, hvor Vejle vil sige, der gik det ikke deres vej. At have et frispark på kanten af modstandernes felt før 1-0, til den ligger nede i eget mål, det er logisk, at det gør en kæmpe forskel. Så vi kan vælge at se det på mange måder. Også kredit til FC København for et flot comeback i kampen, hvor de var her, hvor de sejlede. Ajouri. Bolden i favnen hos Trotz. Lad os lige få taleretten ned til dig, Kieran Fornuti. Hjalte Bo Nørgaard, hvordan skal I bedst spille de sidste 5 minutter plus tillægstid? Jamen, vi skal have kontrol på bolden, og så skal vi tage ordentlig vare på den. Og så skal vi forholde os til det, som Vejle gør. Tak. Ja, det som Vejle gør, det står i skikkelse af et par indskiftninger. Blandt andet også ser Busoladic, der skal ind om et øjeblik. Christian Gammelgaard også. Den har i den grad bidraget for FC København. Christian Sørensen med oplæg før. Og selvfølgelig Ajouri med mål på oplæggerne, en indskifter Cornelius. Ja, Cornelius, og det var fuldstændig ret, og det lå lige på tungen, fordi det er måske i virkeligheden det, der adskiller sig mest for dem, der konkurrerer mod FC København. De kan toppe deres hold. Peter Ankersen kommer også ind. Så det har været gode indskiftninger hele vejen rundt. Det har gjort forskellen for FC København, det må vi sige. Flaget bliver nede, og målet udebliver, og så kommer flaget efterfølgende. Ud med German Onuka, ind med Christian Gammelgaard Onuka. Kampens oplevelse, synes jeg, på mange planer. Ja, stor kamp. Virkelig bøvlede modstander for FC Københavns forsvar. De har ikke kunne håndtere ham, hverken på fart eller på fysik. Ud med Hamza Berry ind med Aser Busoladic. Og det var vel nærmest logisk, at Onuka han skulle score et mål i den her fodboldkamp. Ja, han var ganske få centimeter fra et kompetent bud på sæsonens mål. Ja. I første halvleg, da han med hælen og en spids vinkel sparkede på stolpen. Rigtig, rigtig glimrende er Elvius. Albornoz. Cornelius vil gerne ind og afslutte, så kan det være momentet for Cornelius. Der er en bold, der stryger over for den indskiftede angriber og tilbagevendte. Og næsten et start de France, déjà vu for Andreas Cornelius det her. Ja, næsten. Mindede det ikke meget om det. Huggede den kort op i nettaget fra en lignende position. Siden er det jo ikke. Når han var på det niveau, Andreas Cornelius, han kan måske komme igen, hvem ved. Ankersen kommer fri. Men træt Albornoz, der resignerer i sit returløb.
Så kommer muligheden til Ashuri, skal det være. Manden i Skysovs nedfald. Nej, den stryger lige forbi på returen. Stolpeskud fra Ashuri, og så er størrelse 46, så har nået den. Ja, og indskifterne igen. Ankersen, Cornelius, Ashuri involveret. Det er en stor skudsnude, han skulle have frem der, Cornelius. Det var det, ja. Men nok hvor har Vejle investeret meget i denne her kamp. En defensiv kamp, og så har de truet modsat. I hvert fald i anden halvleg, som de kunne drømme om. Så må de alligevel om lidt, efter alt at dømme, rejse tomhændet herfra. For 17. Superliga-kamp i træk. Tag tomhændet fra den øde med FC København. Ja, tæt på at være perfekt eksekveret for deres vedkommende. Det må vi jo sige. At den balancerer så hårfint. Og så den næste ting, det er, at indskifterne har afgjort det for FC Københavns vedkommende. Men det er bøvlet. Det er en bøvlet vej, de tager. Det er ikke afgjort. 6 minutters tillæg, så intet er mejslet i sten. Lusolalic. Oj, Ashuri snupper bolden og kører direkte solo ned mod Trotz. Afslutter meget, meget tidligt. Og også fin parade af Trotz. Cornelius, Lerager. Spark fra Lerager. Enhåndsparade fra Trotz. Stadig FC København, Elionussi. Elvius og Esatolahi. Det er så til gengæld sløset, han er. Har løst situationen. Diogo Gonçalves. Koringer med det sidste, han kan mønstre af kræfter. Og nu er det blevet på de tider, hvor Vejle også kender et kamp med i det modus, hvor der satses alt, og det betyder at Albentosa smides frem i front, og han bliver oppe. Dirigerer rundt, som vi kan se Factor. Nej, vi er ned igen. Til stor frustration for ham selv. Køligt spillet af københavnerne. Lerager. Salves, der finder Peter Ankersen. Lerager er strøget med i feltet. Der er kæmpe københavnsk overtal bagerst i feltet. Og det har Ankersen set. Hovedstødet her. Og det er jo lige før, det er et signaturhovedstød fra Andreas Cornelius, der slår sig. Slår næsen, munden. Ja, og vi gentager selv sagt endnu en gang for indskifterne. Glimrende indlæg fra Ankersen. Ja, han hælder ned i nakken på Kolinger. Ja, fuldstændig efter bogen. Hovedstød fra Andreas Cornelius. Langt hjørne. Trot med en fin redning. Altså i den dimension af fodboldspillet her, der er der vel ikke nogen, der er bedre i Superligaen end Andreas Cornelius? Nej, det forventer jeg ikke. Trot, som holder Vejle inde i kampen i slutfasen, gør, at de trods alt spiller med om point til det aller sidste. Husk friløberen fra Ashuri. Flere andre gode redninger. Cornelius skal simpelthen lige ud og skifte trøje.
uden for billedet. Kom blod på den hvide trøje, og så skal han lige clears for det. Så FC København med 10 spillere lige nu. Cornelius i spil igen. 2 minutter tilbage i parken. Ja, må ikke, der lige er blevet lagt en skvært oveni. Korsgaard op. Peter Ankersen. Ja, fint indhop af Peter Ankersen. Bundsolid. Gode aktioner offensivt. Klarer sin del. Altså, jeg synes, det er blevet... Det er faktisk blevet mere roligt. Rent forsvarsmæssigt, efter han er kommet ind. Var det Næstrup, der fik gul kort? Det så jeg faktisk ikke. Gul kort til en anden. Nej, jeg tror ikke, det var... Men vi skal have afstemt, jo, det tror jeg. Ja, ja. Og nu er Alban Torsa deroppe i forreste linje. Choué. Frispark til Vejle. Ja, det skal de udnytte. Ja. Det skal de udnytte. Og de stormer frem, både Provstgaard og Dennis Kolinger. Her hvor vi kører på det sidste af de 6 minutters tillæg. Du har ret, der er formentlig lagt en anelse mere til efter skadesbehandling af Andreas Cornelius. Han skal lige holde den tand trot, så de lige kan få alle med frem og også samle en eventuel anden bold op, Vejle. København holder linjen langt, langt væk fra eget straffesparksfelt. Lerager sætter sig igennem. Cornelius sætter sig igennem. Rasmus Falk. Og så kan det altså blive en ny friløber, hvis de får skudt. Har Schuri afsted her. Har Elvius over for sig. Flad afslutning. Hvor ingen skal spille den. Diogo Gonçalves. Og så tror jeg, der er offside på Alben Tosa langt fremme. Det er der. Men Schuri, han... skulle have spillet Diogo Gonçalves, der kom i et glimrende løb. Det er underligt, det er nu 4 FC København spiller langt fremme, og nogen står i en kæmpe offside-position fra efterdønningerne for et øjeblik siden. Og derfor kan de ikke rigtig agere på bolden. Kolinger, Lerager, sælger sig dyrt. Er skælder ud på den foran, så får ikke med. Står det godt. Spiller ikke færdig. Så skal de til at forsvare igen. Vejle, Alban Tosa. Ja. Han kæmper med alt, hvad han har. Det er ikke jo, men det er også en skidt bold, ikke? Ja. På den sidste mulighed. Og det er det sidste, der kommer. Vejle yder så kolossalt meget, men må strække våben til slut. De taber 2-1. Ovenpå et par meget, meget vigtige indskiftninger. Cheftræner Jakob Næstrup hos FC København. Kan vi sige, at københavnerne vender det rundt. Men Vejle havde lagt en plan, der var så tæt, så uendeligt tæt på at kaste point af sig. Og det var historien om den her fodboldkamp. Bøvlet for FC København får de 3 point. Blandt andet ham her var med til at ændre det. Men Vejle, det er en kamp, hvor de er tæt på at lave det helt, helt store resultat i parken. Det er det. Det er det. Og der er så meget med mange forskellige fortegn at snakke om, når vi sender taleretten ned til Simon Egeskov, til Mikkel Bischoff og til lige om lidt også dig, Lars Jakobsen, min kompagn heroppe, som iler ned på parkens græs, fordi det her var en kamp med voldsomt mange ansigter. Den slutter, som vi egentlig havde prædiket på forhånd, at det var stærkt sandsynligt, den ville, med en sejr til FC København, der er tophold i Superligaen, genindtager førstepladsen. Måske kun for en stund, det afhænger af Brøndbys kamp senere i runden her, men 2-1 med hiv og sving til FC København over Vejle.